Come on. Nå, så fik I lov for resten. Ja, det vil jeg lige tage resterne.
torden herinde, eller hvad? Jeg har ikke hørt den. Jeg sover med ørepropper på den. Nå, altså, det er godt, ja. Er det på grund af naboerne, eller hvad? Ja, det er det. Godmorgen.
Man hører, du kommer lidt. Ja, det er dejligt.
Oh.